Ja, så er vi jo så ude og tjekke ruterne ude på Amager Fælled. Det er med Peter Cabrini. Men okay, vi skal jo op på cyklen, ikke Peter? Så vi kan se, hvad der sker derude. Nu mens vi går og venter på at dø. Vi kører. Stor villa med pool og jacuzzi, og en kæmpe fed bimmer jeg kan cruise i. Ny båd og ridetøj fra Gucci. Ja, man har vel lov at være juicy. Egen kok og sommerhus i Monaco. Spiser brunch i min penthouse i Tokyo. Juleaften på mit vinslot ved Bordeaux. Hvis bare jeg havde nogle penge på min konto. Hvis bare jeg havde nogle penge, var jeg sikkert glad. Så kunne jeg sige lige, hvad jeg ville på min plade. Så kunne jeg få en kaffe latte til mit ugeblad. Og gå i sparbad og blege min facade. Jeg kunne tage en shoppetur i Indre By og spille bred. Og købe sko og blomster og alt det der ballade. Jeg kunne skide på parkeringsbøder og slippe for at vade. Jeg kunne invitere tøserne på fin og lækker mad. Jeg kunne score en model og knalde himmelsengen ned. Og holde fin housewarming i min nye lejlighed. For så at tage på NASA og blive sendt afsted. Og ende med at vade hjem fra drukken og ked. For jeg vil være millionær, og jeg går og venter på at det sker. Kan ikke acceptere, at tingene er fine som de er. Jeg vil have med stor villa med pool og jacuzzi, og en kæmpe fed bimmer jeg kan cruise i. Ny båd og ridetøj fra Gucci. Ja, man har vel lov at være juicy. Egen kok og sommerhus i Monaco. Spiser brunch i min penthouse i Tokyo. Juleaften på mit vinslot ved Bordeaux. Hvis bare jeg havde nogle penge på min konto. Kunne penge gøre mig fri? Ja, hvis det er penge du kan lide. Hvad er det for noget pis at sige? Kunne penge gøre mig fri? Ja, hvad tror du selv, min pige? Jo, jeg tror på drømmeri. Jeg tror, at hvis jeg havde 10, 20, 30 eller 100 milliarder, kunne jeg klare mig. Se livets gåde åbenbare sig. Intet kunne narre mig, og jeg skulle aldrig